Ja, så er mor og bøje på tur. Ja. Ja, og vi kører lige her. Vi laver en lille filmomtagelse, mor, her. Og vi er på vej op til etageslottet. Se, det er jo ikke hver dag. Hvad laver de? Hvad laver de der der? Hvad er det for noget udstyr, de har? Hvad er de der ved at måle op til? Ja. Gud, hvad er nu? Var der noget golf, de rendte rundt med der? Ej, det var da nogle sjove billeder. Se, det er der bare lige ud og lige ud. Er det fint vejr i dag? Ja, det skal nu. Og hvad dag skriver vi, mor? Vi er der i oktober. Hvad? Er det den 10. oktober i dag? Det er det. Ja. Sikke et vejr. Er det ikke skyfri himmel? Løvfaldssommer. Og i gamle dage, da vi ikke havde dansk ord, der kaldte man det Indiensommer. Og de næste 4 dage, i dag bliver det vist kun op til 18 grader, men de næste 4 dage bliver det over 20 grader. Ja. Se nu, hvor vi kører her. Hey, hvor er det flot. Ja. Det er jo ikke hver dag, man får lov til at køre den her vej op til etageslottet. Nej. Vi har gjort det en gang før, og det var en dag, vi ikke rigtig måtte. Ja. Det må man om onsdagen. Er det så hver onsdag? Det er hver onsdag, ja. Fra solopgang til solnedgang. Se, der er også andre end os, der har fundet vej herop. Ja. Ja. Ja, det står en masse biler der. Ja, det gør det da. Der er et godt stykke op, ikke? Altså, det er der flere kilometer. Ja. Jeg tror næsten, det er 3 kilometer, ikke, vi er ude i her. Det er lang vej. Jeg er rigtig mange der. Ja. Jamen, så nærmer vi os. Ja. Ja, og vi skal da ud i det gode vejr, ikke, Mutti? Jo. Ja. Nu kan... Ja. Nu kan Henrik ikke sove deroppe mere. Nej, har Henrik sovet deroppe, tror du? Ja. Okay. Vi er da ikke de eneste. Ja. Fortsat. God onsdag. Op.